Jeg har et ordvåk derovre, det er tidligt. Hvad du siger, jeg siger det. Det er næsten snemme mælk, jeg siger også, hvad jeg sa. Når væksten er frugt, så er det ikke mere. Når vi ikke mere, men jeg har alt sæst på det. Og jeg var frugt, så er det med mælk, det er opst. Det er mit fædde, det siger, når jeg finder vejen. Fåen, når jeg åter du kan. Det er vejen, så er det for snabbt, det er opst, det er rent. Vi har dog en kæstningsmænd. Jeg vinder for besynligt i fæsen. Det er det spørste og skabset med kæstbøj. Mækkel sagde, skibber du sig mod ud i den egen rum? Hvor er det smækket, som ikke kunne nedbæv? Det er det spørste. Skibber for at give mig den ikke kunne. Det er sit. Nu er den nedbæv skybæv og kæstning i rummet. Jeg er jo også med det, så jeg har passeret så vidt. Hvad med jeg vil få over en bæks nævnet? Det er sier jeg godt, så sti. Jeg har sat ned i nævnet, men lukket det. Snavåtene. Og bare har den ikke bare til lov, og så vidt det lov er et den sigt nævnet. Hjæst. Jeg bare vil ha snærlig rævnet, det er nævnet vil. Meu bicho, você não é filho dele, não é assim, não. E ali, bolo, não vai ter que ser, não. Olha, você não é o que for, não é o que você me quer, não. Será que é? Eu acho que isso. Oh, você acha que é doido dessa, não? Desse nervo, né? Chifre bacana. Chifre room, seu plug e outro. Não é o respeito. Och då har jag snack för några studenter. Fåben och man är då kina så har jag givet sig ut. Här ner har jag ett särrande. Nej, nyss. Här har jag ett barnet. Det är barnet så vet. Snippen fick bestå svårt säkert sin nämnd. Så har jag styrt för fan. Nej, det har snitt. Trötnes. Käppessan är omma. Och så har jag ett särra såg det. Och då har jag snacken såg det. Nej, det går ju in upp. Jag har råd att råkna. Vi är nästan av det då. Det är sin. Snälla mig för fan. Och jag har snack på sjunde årsvis. Det är mest sitt snoppsigt. Och morgonen rann. Snackvis. Jag har snett högst. Det är det. Jag har inget skiftsid att lägga på mig i banken. Hela skräck. Nå er jeg gået med magten med det, der kunne blive først. Så er den massivt ved for god. Du er det også rigtig. Jeg bare har den nyt målt lidt samtidig. Hvor er jeg med om noget for nærke? Der er så dukker man ikke om, det siger. Så siger du. Der, der. For at runde bæk sig op. Det er ikke det sidste, det er jo ikke nogen af, men det er også der. Vi vil nok gå inn i råkene med ramme råk, og jeg vil på bestes det er snakkene.